Velkommen til Visma's videovejledninger i e-accounting. Mit navn er Dennis, og denne vejledning vil jeg vise, hvordan du kan oprette et tilbud på engelsk. Tilbud er en tillægstjeneste, som ikke indgår i grundversionen af Visma e-accounting. For at læse mere og købe tillægstjenesten, så kan du klikke på firmanavnet øverst i højre vindue. Du opretter et tilbud på samme måde som til indenlandske kunder. Se videoen om, hvordan man opretter et tilbud. Det, som afgør, om tilbudsteksten bliver på dansk eller engelsk, er, hvilket land du har angivet for kunden i kunderegisteret. Tilbud til udenlandske kunder vil altid være på engelsk. Lad os se på, hvor du indstiller kunden. Når man opretter en kunde, skal man vælge land. I tilfælde af, at landet ikke er Danmark, vælger den udenlandske tekst. Hvis du har angivet et engelsk navn, i feltet varenavn på engelsk i vareregisteret vil artiklen blive vist med det engelske navn på tilbud til udenlandske kunder. Hvis feltet varenavn på engelsk er tomt, vises det danske varenavn også på de udenlandske tilbud. Under varen kan man skrive det engelske navn ind under varenavn på engelsk. Under indstillinger, firmaindstillinger og øvrige oplysninger kan man vælge at skrive en fast tilbudstekst ind. Tilbudsteksten, som står under tilbudstekst, vil komme frem på alle danske tilbud. Ønsker man en tekst for sine udenlandske kunder, kan man vælge at klikke på Vis udenlandsk tekst. Her kan man skrive sin tekst ind på engelsk. Det samme kan du for fakturetekst og forfaldsteksten for udenlandske kunder. Lad os tage et eksempel. Start med at klikke på Salg. Klik derefter på Tilbud. Klik på Nyt tilbud. Vælg den kunde, du ønsker at oprette et tilbud til. I det her tilfælde vælger jeg min engelske kunde. Tilføj varen. Og tilføj antal. Nu er jeg færdig med mit tilbud. Jeg kunne godt tænke mig at se, hvordan mit tilbud ser ud. Jeg kan klikke på knappen Vis. Vælg udskrift. Her har vi det endelige tilbud, hvor al tekst er oversat til engelsk. Og jeg er nu klar til at udskrive, sende mit tilbud på e-mail eller at gemme det som et udkast, hvis jeg ønsker at gøre det færdigt på et senere tidspunkt. Så let er det at oprette et tilbud på engelsk i Visma e-accounting.